Yes, i opgave 8-9, følgende i kapitel 8, der er det, at man har i engrosvirksomheden Teflon udarbejdet følgende opstilling over forventede dækningsbidrag for produktets stater for det kommende år. En nettoomsætning 50.000 støt af 50 kroner, det er 2,5 millioner, minus variable omkostninger, det er 50.000 støt af 30 kroner i variable enhedsomkostninger, det er 1,5 millioner. Et dækningsbidrag på 1 million. Her får man at vide, at man overvejer at Teflon ansætte endnu en sælger, der udelukkende skal beskæftige sig med salg af produktet Stella. Firmaets kapacitetsomkostninger for det kommende år forventes derfor at blive forøget med 360.000 kroner. A. Der skal man beregne det forventede dækningsgrad for produktet Stella for det kommende år. Så skal vi se. Dækningsgrad, og det udregnes i procent, hvis vi udregner på følgende måde. Her er det så lige med dækningsbidrag, gange 100, og så divideret med nettoomsætningen. Så får vi en dækningsgrad i procent på 40. B'eren beregn, om det vil være lønsomt at ansætte endnu en sælger, hvis omsætningen af Stella i den anledning vil stige med 750.000 i det kommende år. Så i den her opgave skal vi se, hvordan dækningsbidraget vil udvikle sig. Og det vil sige, at mere dB. Og det udregner vi altså ved at kigge på dækningsgraden gange divideret med 100 gange med B7 og B7, det er stigningen i omsætningen på de 750.000. Så. Det næste, vi skal kigge på, som vi skal trække fra, det er så forøget kapacitetsomkostninger. KO. Og her. Forøget KO. Og her er der altså tale om, at de forøgede kapacitetsomkostninger for den her sælger vil blive på 360.000. Så det skal vi hen ind. Yes. Så vi skal lige med minus. Altså, her ser vi forøget KO, og her ser vi så, at mere indtjening. Bliver så minus 60.000. Og i og med, at det bliver minus 60.000, så det er jo ikke særlig positivt. Så C'eren. Beregn, hvor meget omsætningen af produktet Stella mindst vil stige med i det kommende år, før det vil være lønsomt at ansætte en sælger. Her skal vi så kigge på lige med. Det er så lige med, så skal vi overfinde B6 her. Stigningen i 2 divideret med B5 dækningsgraden gange med 100.000. Så før, hvad hedder det nu, beregn hvor meget omsætning af produktet stiller mindst det stige med i det kommende år, før det vil være lønsomt at ansætte endnu en sælger, så er det altså en omsætning, der skal stige med 900.000. Godt, håber I kunne bruge opgaven.